Fredericia Bibliotek indbyder til en spændende workshop med kunstneren Mette Hind. Det handler om kunstterapi og kreativitetstræning. Vi skal have hands on. Vi skal prøve det lidt. Vi laver en lille øvelse. Man behøver overhovedet ikke at have nogen kunstneriske forudsætninger. Fordi her handler det ikke om at tegne pænt eller sådan noget. Men vi vil lave en øvelse, hvor man kan få indtryk af, hvad det er for nogle potentialer, kreativitetstræningen har. Hvordan man kan lære sig selv bedre at kende og at få det bedre. Det handler jo ikke om at få gamle sorger og problemer til at forsvinde. Det handler om at opdage og genopdage sine potentialer og den livsglæde, som bobler et sted i alle mennesker. Altså, jeg har lyst til at præsentere den her metode, den hedder bagsidemetoden, bagsidetegning. Og der lukker man øjnene og starter med lige at lave et billede af det, der lige dukker op foran de lukkede øjne. Jeg ved ikke selv, hvad det bliver. Nu får vi se, ikke? Så åbnede du øjnene. Nu åbner jeg øjnene. Det ligner lidt sådan en lille Halloween-spøgelse måske. Ups. Jeg laver lige lidt videre på det, så kalder jeg det nummer 1. Og så kalder jeg det lige Halloween-spøgelse. Og så tager jeg et papir mere. Det her er bare et eksempel, et lidt hurtigt eksempel lige nu, fordi det er jo fjernsyn, ikke? Ja. Ja. Så, vi skal heller ikke afsløre hele kurset. Nej, men altså, det som der sker, det er, at jeg kan se igennem papiret, og så bruger jeg nogle af stregerne her fra det første, som jeg synes er interessante. Hvad kan det blive til? Og sådan fortsætter jeg, indtil jeg får en form for svar på, hvor er jeg på vej hen? Hvad er det, der skal til, for at jeg får lidt mere livsglæde? Ja. Kræver det nogle forudsætninger med det? Det kræver modet til at, til at gå i gang, til at komme og tage fat i en farve og noget papir.